But you saw my sweat skin and smiling you took my hand. So we walked along the seaside where trees grow just one way, pointing out the one direction that a wind blows day after day. Thank you.
The streets are long before safe. I'm locked behind my door, strong in my belief. No joy or grief. But when you close your eyes, it's then I realize there's nothing left to prove. So darling, stay with me till the morning. Det er spændende at få sådan en helt ny cykel, er det ikke? Det er dejligt. Det er ikke hver dag, man får sådan en. Nej. Du ser også rigtig glad ud. Kan du så lige indstilles lidt? Har du ved at indstille, eller sætter du bare... Den er indstillet. Hun har den. Okay. Har du selv valgt den? Ja. Også farven? Og han havde lige den farve, du godt kunne bruge. Ja. Jeg troede ellers, piger de skulle have en lyserød cykel. Det skulle du ikke have? Nej. Nej, okay. Jamen, jeg har haft den, der står der. Nå, det er den gamle, den der. Okay. Og jeg kan se, at den er blevet lidt større også. Ja. Det er nok, fordi du er vokset, er det ikke? Ja. Ja. Skal cykelhandleren så have den? Ja. Ja. Den får lov til at købe. Har du fået en ordentlig pris for den? Ja. Ja. Han trækker 500 fra. Okay. Så sælger han nok den igen. Men den er også derfor. Ja. Nå ja, der har du også købt den. Her, ja. Det er rigtigt. Det var det mærke. Ja. Ja, altså det er ikke lige også 169, så det er 169, så er bedre ikke det, det er mere nærmere.